Hej, jeg hedder Karen Marie Holst, og jeg står bag konceptet gymnastikcoaching. Med udgangspunkt i Sofia Mannings 6 trin til stjernecoaching, vil du i trygge rammer og gode omgivelser opleve en effektiv metode til at finde frem til at udnytte dit fulde potentiale som gymnast. Ved gymnastikcoaching handler det om, at jeg stiller de rigtige spørgsmål. For hvis jeg stiller de rigtige spørgsmål, finder du de rigtige svar. Og når du finder de rigtige svar, sker der noget. Du vil opleve at blive målrettet og motiveret. Du vil blive bevidst om, at du med fordel kan arbejde med forskellige måltyper på samme tid. Og du vil se forskellen i, hvad der driver dig i din motivation. Du vil få ny energi og forståelse for dine egne styrker og svagheder, samt redskaber til at takle disse. Er I et hold, vil I ydermere få styrket sammenholdet, så I kan støtte og opmuntre hinanden lige netop der, hvor I hver især har mest brug for det. Som træner vil du ved at overvære en gymnastikcoaching få en unik forståelse for dine gymnaster. Ønsker du at bygge dit hold på et fundament af sammenhold, tillid og tryghed? Mit mål er, at I når jeres mål.